i det 65. 20. minut. Så det er så svært at konkludere på den her kamp indtil videre. Kisum. Ud til Bøje. Også en god kollektiv defensiv, som de viser sig frem med. Skidt aflevering. Alexander Løn kunne ikke lige få den under kontrol og må give det indkast. Han har fået mere plads over på højre bakken og kommet langt længere frem. Simon Scheif. Selv de kan få udnyttet her i løbet af halvlejen. Kutjo Kildis. Bøjden røg igennem. Fortsat hjørnespark. Lige ved at komme ind til Frederik Christensen. Mathias Gisum, der hopper ud for at tage sig af den her dødbold. Så man kan få lov til at gøre det i fred. Så tror jeg, at tredje gang er Lykkes gang. Ja, Knudsen, der hælder væk. Vi skal være opmærksom på, at det ikke er til, at det er fantastisk ind på banen. Det kan blive alvorlige følger for vores alle sammens elskede SC Helsingør. Ja, overduel her mellem Kutjokentis. Og så må de altså clear den. Det er ikke meget i forfald igen. Helsingør, men her kan der komme en lille kontramulighed. Jim Jordan. Jordan tager med Coward med hele vejen over på tværs, og så er Alexander Løk på tavlen. 2-0 til FC Helsingør. Og Alexander Løk er på tavlen igen, hans 7. sæsonscoring. Fantastisk bold på tværs. Og Callum med Coward. 2-0 til FC Helsingør. Der er i gang med at spille sig ind i top 6. Ser den her, Jordan tager med Coward med, og den ryger sig hele vejen over til Alexander Løb. Der altså kan gøre det under Hillerød lige nu. Det har været Hillerød meget i den her anden halvleg. Men på nærmest deres første chance i halvleg, altså får Alexander Løb altså et bold i kassen for første gang siden 23. oktober mod Næstved. Det er en dygtig offensivspiller, der også laver et flot mål. Han skal selvfølgelig bare prikke den ind, men han kommer frem til det helt rigtige sted. Og 2-0 til FC Helsingør.